Og velkommen til. Jeg hedder Maria. Tak fordi at du har valgt at være en del af det her Crea-univers. Og tak fordi du er dig, og du er en del af kanalen. Dagens video bliver nok en lille smule lang, fordi vi skal dekorere denne her super, super kedelige og tomme notesbog, så den kommer til at ligne sådan en fantasy-bog med en masse fede små detaljer. Det vi skal bruge, det er som sagt sådan en her tom notesbog, og der kommer til at være et hav af links nede i beskrivelsesboksen, så husk nu at tjekke dem ud. Derudover så skal vi bruge sådan noget polymerler. Jeg har valgt forskellige mærker, men det er helt op til jer. Det vigtigste er bare, at det er noget, der kan brændes. Så skal vi bruge sådan nogle her glasperler. Det gode ved dem er, at de er flade på den ene side, og så er de sådan lidt buede på den anden. Og der kommer til at være en masse links, som sagt, nede i beskrivelsesboksen, til hvor du kan få dem hen i forskellige størrelser. Men det fede er, at de er gennemsigtige. Og så skal vi bruge noget helt almindelig akrylmaling i de farver, du gerne vil have. Og jeg har alle mulige forskellige mærker, og jeg ved ikke, hvor halvdelen af dem kommer fra. Det første, vi skal gøre, er, at vi skal male de her glas. Det er simpelthen, fordi det skal være øjenæblet på vores drageøje. Så den side, du skal male, er den flade side. Når du maler det her drageøje, så husk lige på, at der er ingen rigtig og forkert måde at male drageøje på. Der er ingen, så vidt jeg ved, der har set en drage, så du gør lige, hvad du vil. Eventuelt find et fedt billede på nettet af et drageøje, som du synes ser rigtig, rigtig fedt ud. Her har vi den første del af drageøjet, og det skal simpelthen bare ligge til tørre, og så giver vi det et lag nummer to. Nu er det nu, hvor vi skal lave forsiden, det vil sige den, hvor vi skal bygge videre på. Jeg vælger, at det skal være de her to farver, guld og rødt med en lille smule kobber. Når jeres cover har det mønster, I gerne vil have, så er det nu, I skal være sikre på, at det passer her. Den måde, jeg gør det på, det er stille og roligt at lægge det ovenpå, og så skære det til ude i kanterne. Når vi har gjort det, så er mit aller bedste råd overhovedet at lægge det direkte på et bagepapir. På den måde, så skal I ikke til at rykke rundt på det, når I allerede har begyndt at dekorere det, fordi så kan det være, at det bliver skævt, og så kan det slet ikke lime fast på jeres notesbog. Så i resten af videoen kommer vi til at arbejde på det her bagepapir, så vi bare er helt sikre på, at vi ikke skal til at rykke rundt på det. Men I kan selvfølgelig droppe det her skridt, det er overhovedet ikke nødvendigt, I kan bare lime jeres drageøjne på, men jeg synes bare, det giver noget rigtig, rigtig fedt. Nu er det tid til det sjove, hvis du spørger mig, fordi vi skal til at lave vores drageøje. Det her, det er simpelthen bare noget kobberrødt fimulær, jeg har rullet ud, fordi vi skal til at skære bagsiden af vores drageøje. En god idé er at tage noget staniol og krølle det en lille smule sammen, så kan I simpelthen giv det en lille smule struktur, så det ikke ser så pænt og poleret ud. Det kommer selvfølgelig an på, hvad for en slags drage I vil have. Som I kan se nu, så er det helt tørt, og vi har malet på bagsiden. Og jeg synes faktisk, det ser rigtig, rigtig fedt ud. Men I kan selvfølgelig male det, ligesom I gerne vil. Nu skal vi lave øjenlåget. Og som I kan se, det her det var det, vi havde tilbage fra før. Og der er seriøst overhovedet ingen rigtig eller forkert måde at gøre det her på. Der er ingen af os, der har nogensinde har set en drage, så I har frit slag her. Nu er vores drageøje færdigt. Jeg er helt vild med, hvordan det kom til at se ud. Nu er det nu, hvor vi skal sætte det på vores cover. Og den her er det som sagt ikke bagt endnu. En god måde at sørge for, at det sidder helt fast, er at bruge flydende fimulær. Husk link nede i beskrivelsesboksen. Flydende fimulær gør i det her tilfælde, det er, at det fungerer lidt ligesom en lim. Og det er simpelthen, så vi er 100% sikre på, at det sætter sig fast. Hvis du ikke har flydende fimulær, så er det altså også helt okay. Så bare sørg for, at det sidder rigtig godt fast på selve vores cover.
Her har jeg så lavet tre forskellige drageøjne. Det her det er gennemsigtigt, og det her det er lavet ud af en masse rester fra det, vi havde til overs fra selve coveret. Og så var der det røde heroppe. Hvis I vil, så kan I gå ind med noget øjenskygge eller noget mikapulver og give det en masse detaljer. Det ser super fedt ud. Når I er tilfreds med, hvordan jeres drage-cover ser ud, så skal de i ovnen. Husk lige at holde rigtig, rigtig godt øje med den i ovnen. Den skal cirka, og jeg siger cirka, have 30 minutter på 110 grader. Men igen, sørg lige for at holde øje med den. Du skal endelig ikke begynde at bevæge det her cover, før det er 100% kølet af. Når det er kølet af, så skal vi lime det fast på vores notesbog. Men i ovnen med det her. Nu er det nu, hvor vi skal lakere vores notesbog-cover. Denne her, den er færdigbagt, og den er kølet helt af. Jeg anbefaler, at du lakerer det. På den måde beskytter du alle de små detaljer. Jeg bruger noget bestemt Fimolak, og der kommer til at være links nede i beskrivelsesboksen. Nu er mit cover blevet lakeret, og lakken er helt tør, og den er blevet sådan rigtig, rigtig skinnende. Og det synes jeg bare ser super, super fedt ud. Nu er det nu, hvor vi skal lime det på vores notesbog. Jeg har sådan en super lim her, og det er simpelthen bare at lime den på. Og så er det færdige resultat af vores lille notesbog. Jeg er helt vild med resultatet. Denne her farve er som sagt selvlysende, og det samme er denne her lyse og alt det ind imellem. Det ser tæskefedt ud, når den lyser i mørke. Og det rigtig gode ved den her er også, at den ikke er særlig tung. Den vejer næsten ingenting, så super fed måde at dekorere dine skoleting på og den slags. Eller måske du har en god idé til en fantasybog. Men tusind tak, fordi I så med, og vi ses igen til næste video. Hej hej!